Nu? Ja. Brænd! Og så springer vi det. Hvad så YouTube? Overdrevet. Overdrevet! Hvad med vores skærm? Det ved jeg ikke. Fuck, hvor overdrevet. Og vi er ikke færdige med at springe. Overdrevet. Kun et glas. Der er en stol ude i luften. Jeg vil sidde nu. Fuck, det var overdrevet det der. Lad os lige lade lidt mere. Bare lige herop. Men jeg kan altså ikke filme særlig lang tid. Prøv at se vandet. Og nu rører det ned. Nej, det gør det ikke. Fuck. Prøv at se vandet, mand. Eller hvad sker der for det der vand? Overdrevet. Det ved jeg ikke. Nej, nu rører det ned et sted. Scheisse. Ja. Overdrevet. Der er bare sådan et lille hul. Her skal vi også springe vores bank i luften. Ja. Farvel YouTube. Næste klip springer vi i et andet hus. Bare inde i banken. Det skal bare være. Hvad så YouTube? Så skal det. Sætter vi det derinde? I banken til. Overdrevet. Det sætter meget. Bare sæt så meget jeg kan. Jeg filmer lige nu. Scheisse. Jeg er klar til at se en kæmpe eksplosion. Nej, ikke nu. Vi snart springer vi hele vores verden. Ikke hele verden. Ej, men det vi nu kan. Det vi nu har bygget. Jeg hjælper. Okay, vi bygger ned i lang gang. Vi fylder det hele op. Ja, jeg bygger bare her. Eller jeg kigger på at bygge. Det er fint nok. De er der stadig. Jeg sætter lige TNT ind i dem. Daniel? Ja. Det er de der jernmennesker, ikke også? Har jeg også sat TNT. Nej, TNT springer! Wow! Hvor springer det? Hvorfor gjorde du det? Hvorfor gjorde du det? Jeg ved det ikke, den kom på tæt på en rødstenslampe. Den døde ikke! Den er ikke død! De er ikke døde! Ja, YouTube, det var så vores video. Ej, vent lidt, der er lige lidt mere. Vent lidt. Nede i gangen er der bare. Fuck, der falder meget sand ned. Nå. Nej, men altså, jeg har ikke filmet også. Jeg har filmet 2 klip. Jeg skal nok filme det sammen, men altså. Det skal bare på YouTube og lægge. Ja. Skal jeg se, om jeg kan lægge dem sammen? Det behøver du ikke. Bare episode 1, TNT, episode 2, springer alt. Ja. Jeg kigger bare på alt. Lige nu. Hvem har sat mere TNT? Det er mig. Jeg lader være med at tænde det her, som jeg har sat. Scheisse, mand. Synes du det er meget? Det der var kun lidt. Det der var fra sidste gang. Og det er fra nu. Ikke det der med vandet igen. Det sker igen med vandet. Jeg får lige creeperen til at springe. Ja. Lad være med at springe TNT'en, Tobias, fordi at så udvider de bare hullet jo. Ja, det er jo godt. Nej, fordi vi skal have alt det her vand væk. Nej. Jamen, hvis vandet ikke kommer væk, så springer det jo ikke en dyt. Altså, ja. Bygger vi sådan en hvad nu det hedder, dæmning ud af TNT eller hvad? Ja, faktisk. Okay. Altså, vi fylder bare helt lortet her med TNT.
Vi skal lave så meget TNT, at serveren crasher. Ja, Det gjorde vi sidste gang. Mener du det? Ja, kunne du ikke huske det? Nå jo, ja, lige før. jeg laver bare kæmpe tårn med TNT. Jamen, det springer ikke så meget TNT inden, hvis det er oppe i et tårn. Jo, fordi det rører alligevel ud til alle sider. Jeg laver det sådan 4 op. Jeg laver bare totalt random overalt. Whee! Gå med dig dine store ting, mand. Du dør også. Okay. Jeg springer det. Ikke nu. Scheisse. Jeg tror, den crasher. Noget af vandet falder ned, det må det ikke. Jeg tror helt ærligt, at serveren crasher. Hvis den crasher det der før, så crasher den helt sikkert det her. Hvorfor er vandet nede? Aner det ikke. Og det er også lige meget. Der er stadig meget TNT. Hvem så går ud af game mode? Gør jeg. Ja. Okay, så gå ud af game mode. Scheisse, et lag. Så skal admin skal smide mig ud så. Af game mode. Skal jeg gøre det nu? Nå, lige med når vi bare lige fyldt det hele her med TNT. Så smider du bare mig ud af game mode, og så skal jeg nok dø. På en Jeg meget. kigger på dig. Overdrevet egentlig, vi overdriver lidt for meget, synes jeg. Man kan Ej, ikke synes jeg overdrive med TNT. Jeg synes, det er helt fint. Ja, man kan ikke overdrive med det. Det er sådan her, jeg laver, når jeg plejer at springe de der landsbyboers byer. Det gør jeg også. Og så sætter jeg bare lava overalt. Jeg har prøvet at lave noget, der er mere sygt. Jeg kan godt lide den opdatering med, når lava rører TNT, så springer det. Det gjorde det ikke engang. Hallo? Så snart man kan se, at jeg er ikke klar nu, når... Så snart man kan se, at der springer TNT nogle steder. Der er krig! Nå, den rammer. Hvad den græd, den dør. Vi skal altså snart sprænge det, fordi det kan godt være, at den snart går ud mine... Springer den nu, okay? Nej, jeg skal lige være færdig heroppe. Nej, men vi er nødt til at sprænge det. Okay, nødt til at jeg springe starter det. heroppe, okay? Er vi klar? Ja, vi er klar. Nu! Der går snart ud mine... Overdrevet. Springer det? Det kommer! Fuck, man kan godt se, at der bliver bare mindre og mindre TNT hele tiden. Det er Lunden. Nej, det er det ikke længere. Nej. Ja, jeg faldt ned, og så... Softwaren failede, stod der bare. Crasher serveren. Ja. Ikke for mig. Overdrevet. Jo, det gjorde den. Den crashede. Jeg går ind igen. Han har brugt... Over. Seriøst, det er overdrevet, men der bliver bare sprunget TNT overalt, og jeg dør ikke engang. Der springer stadig TNT. Prøv at kigge, Thomas, jeg er lige foran dig. Der er sådan. Politi her. Overdrevet. Slap af. Går lige til dag. Jeg springer lige mig selv. Jeg hjælper dig. Goodbye, YouTube. Goodbye. Jeg nakkede mig selv. Overdrevet, det er stort. Overdrevet. Slap af. Hallo? Det var det vores andet stykke. Okay. Vi ses YouTube på en anden gang. Hvad? Vores gang er ikke engang gået i stykker. Her. Nå, okay. Ja, vi ses YouTube.